Musi die mand patter gør mig fandme liderlig. Musi de mantis de gør mig sgu helt blød ind i. Så pludselig sikler om på dem, musi det skal du sgu sat med vi. Ja det skal du vide, for helvede ja det skal du vide. Musi de mand patter gør mig fandme liderlig. Musi de mantis de gør mig sgu helt blød ind i. Så please ikke lade om på dem, Musi, det skal du sgu sat med vi. Ja, det skal du vi. Ja, for helvede, ja, det skal du vide. Mandepatterne har 200 subs, ja. Yeah. De gjorde det 2 fucking måneder, ja. Yeah. Mandepatterne har 200 subs, og jeg ved godt, vi måske ikke er så samme. Jeg blev næsten spist af en haj. Mantid! Og jeg ved godt, vi måske ikke er så samme. Jeg blev næsten spist af en haj. Musi, vi to, vi er sgu da mega fucking seje. Tror sgu bare egentlig, hvor skort de er nogle fucking fejre. Vi tager jo selv vores egen fucking vej, men den går som regel bare hen til skolen, hvor vi filmer en fucking video. Mandepatterne har 200 subs, ja. Yeah. De gjorde det 2 fucking måneder, ja. Yeah. Mandepatterne har 200 subs, og jeg ved godt, vi måske ikke er så samme. Jeg blev næsten spist af en haj. Jeg ved godt, vi måske laver clickbait, men kom nu, hvem gør ikke det her nu til dags? Mandepatterne har 200 subs, og jeg ved godt, vi måske ikke er så seje, men han blev næsten spist af en haj. Hvis du ikke subscriber dig, så er du død for 1 sekund. 1, 2. Hvad er det, Pater?